I Vejle ligger IT-virksomheden Sharks Media. Ud af de 6 medarbejdere kommer de 3 af dem fra Asbit. Det vi oplever med eleverne fra Asbit, er, at de i høj grad har gå-på-mod og ved, hvad de vil. Når de får en chance, så griber de den, og så giver de den 110%. Troels kommer også fra Asbit. Han har været i praktik på Sharks gennem de seneste 3 måneder. For mig, der har det været noget, som jeg har kigget virkelig, virkelig længe efter. Det har været en stor drøm at komme ind i webbureau, mest fordi jeg også selv er grafisk orienteret. Og de har nogle input, som jeg kan bruge til nogle forskellige projekter. Jeg har noget, som de manglede før. Og vi kan ligesom kombinere alle de her elementer til at blive til et stort projekt, som vi så kan give videre til kunden. Kan man tage det her section og nærmest rykke ned under det her, så det giver noget mere luft heroppe måske til? Altså det, at vi har fået Troels med på holdet i Sharks Media, det har i hvert fald gjort, at vi i høj grad har kunne satse på andre fagområder, end vi har gjort i tidligere. Vi har slet ikke gjort noget i grafisk arbejde indtil nu, men har så valgt at tage den del ind på prøve, efter at Troels startede. Og det tegner rigtig godt. Vores kunder, nuværende kunder, tager rigtig godt imod det, og det ser ud som om, at der har været et behov for, at vi kan dække et større kompetenceområde. Så jo flere der kommer på, jo mindre plads har vi for hver side, ikke? Ja. Måske skal vi have lavet det sådan i 1000. Det, der kendetegner Troels, er, at hans tekniske kompetencer lige på det punkt, der interesserer ham, overgår meget af det, man ellers ser i branchen. Altså det synes jeg, der er utrolig højt fagligt niveau. Hvis man har for store fingre, så er det jo ikke særlig fedt at sidde og klikke rundt i sin lille... Det skal man virkelig optænke over. Det giver rigtig meget selvtillid at få sådan noget ansvar. Også det at kunne opfylde det ansvar. De opgaver, jeg får her hos Sharks, de er ikke bare skolearbejde. Det er professionelle firmaer, som kommer til os og som gerne vil have et godt produkt, og det er så det, jeg skal levere. Men indtil videre på min skærm ser det ser ikke sådan helt vildt svært ud. Altså. De bekendtskaber, vi har haft med elever fra Asbit, har bare passet sig perfekt i den her branche, fordi de er så fokuserede, som de er. Du får en medarbejder, som er fokuseret langt ud over det normale, og problematikken kan ofte være at få dem til at gå hjem, når dagen er slut, end at få dem til at blive, som det kan være i andre tilfælde.